Oh, that's an egg mark on you.
Det er sgu da fint ud. Den er ikke helt fokuseret, men jeg sidder så. Men hvorfor rammer du ikke 10'eren? Der er rigtig mange ude i 9'eren og i 8'eren. Har du ikke selvsøgende i dag? Det er bare det gamle short, jeg er ved at brænde af. Nå. Eftig små. Jeg vil bare ikke ramme den 10'er. Jo, en enkelt en.
kamera og griber hylstret. Det er 2x15 af alle mine rammer, som vi blæste ned hjemme. Vælter den for dig? Ej, jeg skulle bare lige se her slet. Ej, det er sgu da flot. Det synes jeg. Jeg vil i hvert fald være stolt, hvis det var min. Ja, det er bare... Det var 114. Okay. De er altså bare søge. Det kvæser så bare de hylster, fordi der er ikke nok power på at få den hele tilbage. Ah, ja. Jeg tænker, når jeg er færdig... Så står de på højkant derinde. Blandt andet. Jeg plejer at lægge dem ud på YouTube, når jeg er færdig med dem. Ja. Så jeg kan da sende en link til min kanal, så kan du se blå på ja, den, hvor du rigtig keder dig. Ja. Rigtig keder dig, der ved.
Ups. Thank you.